Hej og velkommen til. Det her det er den anden del af den samtale, jeg havde med Oliver Anton. Den første del, den er oppe i dag. Den første i tredje. Den 1. marts. Og den anden del vil være op højst sandsynligt den 6. marts. I hvert fald den efterfølgende uge end den 1. marts. Så. Tak fordi, at I er her og så med, lytter med og lærer fra jer. Ikke lærer fra jer, men lærer med. Tak for det. Og som med alt sådan noget, hvad end det er, man gør som barn, så skaber det jo altid kontroverser. Der er jo altid nogen, der er sure over, at så føler de, at de har lavet en dårlig byttehandel eller et eller andet. Ja. Og derfor sagde hun også, at vi ikke måtte bytte dit papir. Og det er det, som mener, om er rigtigt eller forkert, alle mulige andre ting. Det ender bare ikke ved, at der er lidt meget mere end en uge, så fordi vi netop på det tidspunkt måske er gået i anden eller tredje klasse. Mm. Men så, som børn jo gør, så byttede vi jo bare de der dittepapirer i en bus. Altså vi stoppede jo ikke, bare fordi vi havde fået lidt mat. Og det fandt hun jo selvfølgelig ud af, og sagde derfor også højt i en klasse, altså midt i klassen, da hun fandt ud af det, at vi jo havde aftalt, at man ikke byttede dittepapirer. Mm. Og efter at jeg vælger rapkæftet, eller hvad man vil kalde det, som jeg nu engang var, i anden klasse, og rejse mig op og sige, men vi har jo ikke aftalt det. Du har bare bestemt det. Mm. Og det var jo ikke for at være sådan her, vist alle bare, men det var mere igen den der udfordring af at sige, men det er meget fint, at vi ikke må bytte det, men du skal ikke sige, at vi har aftalt noget, fordi det er noget, du har bestemt. Eller sådan. Mm. Og den historie, tror jeg, bare er ret sigende for, i hvert fald, hvordan jeg har meget lige på min opvækst, og stadig betragter mig selv i dag. Ja, det er sådan, der skal jo ligesom være, det er ikke den ene part, det er begge parter, der skal være med at have et samspil, eller et samarbejde i det her agtigt. Præcis. Hvor man ser hinanden, eller i hvert fald læreren også giver et forsøg på at se eleverne. Lige præcis. Og det er der jo ikke. Ja, det tror jeg bare, at det er sådan en sjov historie nogle gange, tænker tilbage på, som sådan en, at det på en eller anden måde afspejler, hvordan jeg i hvert fald selv ser mig selv. Ja, meget. Det er ret sjovt, og det er ikke sjovt, men det er fascinerende at høre, fordi det er også sådan, nu når jeg selv sidder lidt og tænker over nogle ting, jeg har delt til terapi, som afspejler så meget af det der, og hvor jeg godt kan føle mig sådan lidt sådan, at det nogle gange føles det lidt, har en fornemmelse om, at det kan give den her følelse af følelsen som for meget agtigt. Altså det med, man stiller sig op og sætter nogle spørgsmål til noget, som bare har været, som det er. Præcis. Ja. Og så synes jeg også, der er noget interessant og sjovt i, både i forhold til det, og i virkeligheden også, til hele sådan din podcast og den samtale, vi har lige nu, der er jo også noget interessant og fascinerende i, hvilke fortællinger fra ens liv er det, man kan huske, og hvorfor kan man huske dem? Man er jo mere end blot det, og jeg er jo også mere end det, vi sidder og snakker om nu her, men man er jo også med til at skabe sin egen fortælling gennem de erfaringer og historier, man kan huske, og også som man fortæller videre. Så man bliver ligesom ved med på en eller anden måde at bekræfte sig selv i, men jeg er jo sådan en, der godt bare tør at stille mig op. Og hvis det var noget, jeg havde lyst til at være, så ville det nok være en fortælling, jeg fortalte mig selv, eller fortalte andre. Men det er jo nok både et spørgsmål om en måde, jeg gerne vil blive opfattet på, og en måde, jeg stræber på at være på. Det er i hvert fald siden, jeg selv bruger det som et værktøj. På den måde er, at vores erfaringer og de ting, vi tager med os videre, er jo også nogle, vi tager med os videre, fordi vi gerne vil bruge det på en eller anden måde som et værktøj i vores liv. Ja, som et værktøj i vores liv, og skabe vores fortælling. Jeg har sådan, nu springer jeg lige til noget andet. Hvornår er du mest kreativ, eller hvornår føler du dig mest kreativ? Der er lige nu, der er en lidt tid på 7 minutter, så om 7 minutter går den faktisk ud, så bliver jeg lige nødt til at starte den op igen. Det kan godt være, at der lige går lidt tid. Er det okay for dig?
Ja, det er så fint. Så kan vi bare korte det lidt ned, så det passer med en time. Det er så Super. fint. Super. Jamen, hvornår føler jeg mig mest kreativ? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, at jeg føler mig allermest kreativ, når jeg er sammen med andre. Forstået på den måde, at noget af det, jeg virkelig lærte under corona, og i hvert fald fra min egen situation, at for mig er kreativitet noget, der opstår spontant i løbet af dagen. Det er nogle indtryk, jeg får udefra, jeg ikke havde regnet med, at ville få, eller en, man mødes med, som nævner et eller andet, som gør, at man tænker det ind i noget helt andet, som man slet ikke, man havde aldrig fundet ud af at forbinde de to ting sammen. Men så fordi de møder en i løbet af dagen, så bliver det på en eller anden måde kædet sammen. Så jeg tror for mig, at kreativitet er meget et samspil, og derfor tror jeg også, at der er ret meget ud af at møde verdenen meget nysgerrigt og åbent, fordi jeg tror også, det er den måde, jeg selv både bliver klogere på, men også bliver mere kreativ. Hvis jeg hele tiden er åben for nye tanker, idéer, indtryk, hvad end det kan være. Hvordan udtrykker du så din kreativitet for det meste, eller hvad skriver du det igennem? Jeg tror, jeg er jo både meget politisk drevet menneske og relativt sprogligt drevet, så jeg tror, min kreativitet kommer nok mest til udtryk gennem skriftlige produkter. Ja, og så, hvad skal man sige, sådan mere eller mindre filosofiske analyser af ting. Jeg tror, det er meget sådan, jeg placerer det. Hvilket også var en af grundene til, at jeg for et par år siden i højere grad begyndte at skrive debattenlæg og på den måde blande mig. Det var i virkeligheden et ønske om at bruge min kreativitet og mit engagement på noget, fordi før det havde jeg bare skrevet det ned, som folk ikke nødvendigvis skulle læse. Men hvor jeg tror, det gik op for mig, at hvorfor er det, jeg ikke omsætter det her til noget, andre folk kan læse, og derfor måske lære noget af, eller jeg kan lære noget af deres feedback. Okay, spændende. Nu har jeg været på din Instagram også. Det er en virkelig fed stil, at du har. Tak. Ved jeg Jeg ikke. prøver i hvert fald. Men Og det er bare ja, dig. Dit. Det er bare dig og dit, som jeg synes er fedt. fedt. Det er skønt at se, at, altså, den, at du føler, at jeg føler, at jeg ser en, der udtrykker sig frit. Og det prøver jeg virkelig også. Det er i hvert fald virkelig den måde, jeg for eksempel bruger min Instagram på. Man kan sige, den bruger jeg, hvad skal man sige, også kreativt, men jeg tror, jeg bruger den mere også sådan sarkastisk og humoristisk på en anden måde, til både at lave kritik, men også bare altså, have det lidt sjovt. Der er også en grund til min Instagram-bio for eksempel. Der har jeg jo også skrevet sådan The Original Blogger, fordi jeg i tidernes morgen også havde en blog, dengang rigtig mange havde blogs på Blogspot. Og jeg kan godt lide at gå tilbage til det, og på den måde lægge et eller andet sådan, satirisk snit ned over, at vi alle sammen på Instagram performer en eller anden form for blog. Og det vil jeg meget gerne direkte vise, ved for eksempel sådan netop at være sådan, hej bloggen, og det her, det er min blog, fordi det synes jeg er sjovere, og det viser det der med, at sådan, som alle mulige sociale medier jo er, at det er jo en eller anden form for virkelighed, jeg har besluttet, skal præsenteres. Spændende. Det er fedt. Jeg elsker din, du er så god til at sætte ord på det, og var sådan, ja, virkelig, ja, for du har virkelig en, ja, bevidsthed omkring, hvordan du udtrykker dig på, og deler det. Jeg tænker rigtig, rigtig Meget meget over, dejligt. hvordan jeg udtrykker mig. Ja, meget reflekterende menneske. Tak. Jeg Ja. tror også bare, det er sådan, hvad skal man sige, det er jo nok både en arbejdsglæde, men også en interesse og en nysgerrighed, at
jeg synes jo, det er sjovt Ja, så at undersøge netop, hvordan man præsenterer sig selv eller performer sig selv. Ja. På et tidspunkt, der står speciale i politisk kommunikation, der Ja. undersøger jeg netop meget specifikt. Min speciale handlede om, at jeg i virkeligheden stalkede seks mennesker, som jeg ikke kendte på forhånd. Det eneste, jeg vidste om dem, det var deres navn, og så havde deres e-mailadresse. Og så havde de givet samtykke til, at jeg måtte stalke dem digitalt, men jeg vidste ikke noget om dem. Og efter jeg så havde stalket dem, og lavet sådan en helt, hvad skal man sige, både analyse og beskrivelse af, hvem jeg troede, de var, så mødtes jeg dem, og så præsenterede jeg dem for den analyse. Og det er det, jeg mener med, når jeg siger, at jeg tror, det er en arbejdssted, at det i virkeligheden nok noget, der altid har interesseret mig, det der med, hvad gør sociale medier ved den måde, vi præsenterer os selv på som mennesker. Og i virkeligheden også, hvordan udfordrer sociale medier den måde, vi forstår mennesker på. Fordi noget af det, jeg også beskrev meget og undersøgte, det er det der med, sociale medier udfordrer os jo på den måde at forstå, at før i tiden, når du skulle ned til din bank, så ville du jo kende bankrådgiveren ud fra den arena og den setting. Men i dagens Danmark og med sociale medier, så kan jeg google min bankrådgiver på forhånd, og måske se vedkommende, der har været i byen dagen før. Og hvad gør det, at du lige pludselig ser en person i mange forskellige arenaer ved den måde, vi opfatter hinanden på? Og hvordan påvirker det vores måde at gå til hinanden på en eller anden måde? Ikke? For du er jo ikke længere bare rent professionel eller ren fritid. Du er hele tiden en blanding af alt, og det kræver måske også, at vi tager tilgive hinanden lidt mere. Fordi selvfølgelig skal bankrådgiveren også have lov til at være ude og drikke en øl dagen før, og det skal jo ikke påvirke mit syn på vedkommende. Men det handler om, at vi skal være bedre til at forstå, at når jamen, vi alle sammen er jo mennesker, der rummer mange forskellige identiteter på samme tidspunkt. Den hopper ud lige lidt, så Yes. den er bare lige på det. Ja. Fedt. Så. Yes. Jeg elsker det eksempel, du gav med banken. Det er bare sådan, jeg har altid selv haft sådan lidt ret kontroversielt forhold, tror jeg, med sådan der banker og de rammer, der er omkring det, og det er egentlig bare mennesker ligesom mig selv, eller dem, der står på den anden side. Men det kan hurtigt føles, så bestemt har jeg lyst til at udtrykke det om, eller sådan meget, men du beskrev sådan det her med, at når vi står, når vi er ved banken, det her med ligesom at se os begge, som altså egentlig som hele mennesker, er det nærmest som, at på en anden måde, at du så beskriver. Ja, jeg tror bare, at noget af det, jeg ligesom undersøgte og reflekteret og diskuteret over i mit speciale, var jo netop det her med, hvilken indflydelse har det på os, når det her lige pludselig er en realitet. Altså netop, at vi bliver nødt til at se hinanden som hele mennesker, og at man kan tale om det i forhold til altså tilgivelse, men også bare det her med, hvis det kunne rumme meget mere i hinanden. Forstået på den måde, at vi alle sammen jo indeholder mange forskellige versioner af os selv, og det er jo ikke fordi, nogen af dem er mere rigtige, eller nogen af dem er mere forkerte end nogle andre, men selvfølgelig opfører jeg mig anderledes, når jeg er sammen med min mor og far, eller når jeg er på arbejde, kontra hvis jeg er sammen med mine venner. Og det er jo en naturlighed, men det, som for eksempel sociale medier udstiller i gåseøjne, er jo, at vi er alle ting på samme tid. Og det er det samme, når vi snakker det der med, kommer man til at fortryde om 10 år et eller andet, man har lagt ud på sociale medier. Altså, jeg tror jo i høj grad netop, at det, at vi digitalt viser os selv hele vores liv igennem, som vi gør nu, at det kommer bare til at ændre den måde, vi forstår hinanden på. Altså, jeg glæder mig til
at se den første statsminister, der har været på sociale medier, siden de var, I don't know, 13. Fordi jeg tror, at det kommer til at... selvfølgelig kommer der helt sikkert til at være en eller anden journalistisk vinkling, der siger, ej, jeg tænkte, at de har været sådan her. Men det kommer også til, til at forstå, at politikere eller autoriteter eller alt muligt andet, har jo også bare været mennesker ligesom alle os andre. Og det synes jeg, der er noget ret spændende og sjovt i, når det kommer til sociale medier. Jeg så noget kort noget. Jeg tror, det var Helle Thorning, som jo også begyndte at... Jeg ved ikke, om det var en ny film, eller hvad det var, men hun sætter lidt ord på det her med, synes jeg bare er så fedt. Fantastisk at se, når at de her personer begynder at dele ud af hele det, fordi at altså bare det at vokse op med dem, de her sådan, hvad er det, ja, personer, og se, at noget af deres menneskelighed på en eller anden måde, for mig at se, det føles det nærmest som om, at de fik taget noget af det fra sig af andre. Ja, på en eller anden måde bliver påduttet, at de skal være sådan, fordi de er politikere. Og nu er det ikke fordi med den her beskrivelse, at jeg for eksempel skal sige, at sociale medier er et ubetændt gode, fordi det har også sine udfordringer. Men jeg tror lige præcis i forhold til det her, jeg er jo rigtig godt lige som samfund at tale om den her trivselskrise, der er hos unge, og folk vil rigtig gerne putte den i retning af sociale medier. Og det tror jeg også, der er noget rigtigt i. Men jeg tror, i forlængelse af det, du siger der, tror jeg også, at sociale medier har den anden, altså anden effekt også. Selvfølgelig portrætterer folk en version af dem selv på sociale medier, de gerne vil vise. Men for eksempel, når det kommer til politikere, eller alle mulige andre, hvad skal man sige, magtfigurer eller idoler, så tror jeg også, at sociale medier, hvis vel at mærke, at folk bruger det sådan, kan være nødt til at nedbryde den der pres. På den måde, netop at det kan vise, at bare fordi du er toppolitiker i landet, så er du jo også stadig et menneske. Eller bare fordi du er skuespiller, så gør du også det her. Og selvfølgelig handler det om, hvordan man som individuel person bruger platformene og viser sig selv på. Men jeg tror oprigtigt på, at det også har potentialet til at gøre, at de ikke føles lige så skrækindjagende. Nu brugte du selv et eksempel med en bankrådgiver. Altså, det der med, at vi får nedbrudt og siger, jamen altså, herreste Gud. Altså, en bankrådgiver er også bare ligesom alle os andre, eller sådan. Og det tror jeg i hvert fald, at der er et potentiale i. Ja, helt sikkert. Jeg er helt enig. Jeg ved ikke, om det er for... Det er nok 3 år siden nu for mig, at jeg virkelig sådan fik en anden eller en ny, jeg ved ikke, hvad det sådan lige har været, om det har været vinter eller sådan, hvor jeg bare begyndte at tænke rigtig meget over, hvad er det egentlig selv, eller hvem er det egentlig selv, jeg følger på sociale medier, og hvad er det, der ligger i det, de følger, hvilke indflydelse har det på mig, og hvordan kan jeg ændre på det? Ja. Ja. Så ja, som du siger, det er virkelig noget, som det kan være negativt, som det bliver vist i medierne, men det kan virkelig også være gavnligt, hvis man formår at bruge det bevidst på en gavnlig og givende måde for sig selv og for andre. Ved, at man jo virkelig, synes jeg, ikke skal negligere og underkende netop de positive fortællinger, der er, også ved sociale medier, og hvordan nogle mennesker kan finde fællesskaber, de ellers ikke ville finde. Nu snakker vi selv om min opvækst, og det var vi hver gang på der. Men altså, jeg kan da huske, i min sådan, start teenageår, brugte jeg rigtig meget Tumblr. Og fandt et helt andet fællesskab der, end hvad jeg ellers ville kunne finde i Bagsvær eller i København, for den sags skyld. Og der har været mange historier om mennesker netop, som finder noget og føler sig set på en helt anden måde, end de normalt vist gør i kraft af de platforme, der er. Så selvfølgelig skal vi være kritisk over for det og undersøge det. Det er slet ikke det. Men det er også vigtigt at huske den anden fortælling, fordi det kan nemlig, især hvis vi snakker minoriteter, snakker LGBT+,
personer. Så det vil være den måde, at man Meget, møder meget, meget. folk, der har det ligesom en, selvom man måske ikke er vokset op eller bor det sted, hvor der er allerflest LGBTQ+ personer. Ja, jeg er så pokker. Ja, jeg føler, jeg tror, at det er i hvert fald sådan den fornemmelse, jeg har vokset op med, at der er blevet sat rigtig meget dårligt lys på de platforme, og så er det måske ikke engang været, fordi det har været på den måde, men så er det måske endda blevet til den måde, fordi der er blevet sat på det. For mig tror jeg, det handler om, at, som jeg i hvert fald ser det, jeg er Ja. enig, og jeg tror, det stammer ud fra, at, at jeg oplevede, at vi til at starte med som samfund, havde en lidt sådan, hvad skal man sige, naiv eller ligegyldig tanke om platformene. Altså, vi tænkte bare, at nå, men, det her var bare jo endnu et nyt rum, og det kunne bare hjælpe med at sprede information, og vi på den måde, vi forholdt os ikke rigtigt til det. Og så begyndte vi at se, hvordan det også kunne være problematisk, hvordan der også kunne blive organiseret terroraktioner, eller alt muligt andet, hvad de jo også kan organisere. Altså, alt de kan organisere, har jeg potentialet til at organisere noget positivt eller noget dårligt. For det er ligesom lidt op for os, så er vi meget større. Åh nej, nu er det det farligste i verden. Men det kom til, at vi ikke til at starte med overhovedet og forholde os til, at det rent faktisk var et værktøj, der virkelig om noget kan organisere og mobilisere. Godt og ondt. Og det er der, hvor vi, tror jeg, står nu, at vi skal finde ud af, hvordan kan vi så sørge for, at det primært bliver brugt til det gode. Sæt fokus på det her. Hvad har du en hvad lytter du mest til musik? Eller har du en yndlingssang? Ja, jeg tror, min yndlingssang lige nu er Speed Drive med Charlie XCX fra Barbie-filmen. Jeg er en rigtig stor Charlie XCX-fan, og generelt lytter jeg til rigtig meget hyperpop. Ja, cool. Fedt. Skønt. Nu er vi gået 2 minutter over 5. Klart. Skal vi holde den om 2 minutter, skal vi lige afrunde, hvis det er, Ja, hvis du har lad os gøre det. Ja. Lad os gøre det. Så gør vi det. Læser du? Ja, altså læser bøger og sådan ting. Ja, jeg læser bøger, ja. Ja, det gør ja. jeg. Har Læser du en masse forskellige. Ja, har du en top 3 eller 5 eller sådan noget? Og ja, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal placere dem. Men de 2 bøger, der lige falder mig ind umiddelbart, er Solar med Tejns Ørn, han tager fra noget, som handler rigtig meget om ja, biodiversitetskrise, og lidt sådan sci-fi møder sådan en dystopisk fortælling på sådan en ret syret fed måde. Den er jeg rigtig glad for. Og så kan jeg rigtig godt lide Tekno. Jeg kan ikke huske, hvad det er, at vedkommende hedder, der har skrevet den, men som handler om i særdeleshed sådan hvad skal man sige, bøssemiljøet og teknomiljøet, med alle de sådan hårde brutaliteter, der er. Altså det er virkelig en brutal bog, forstået på den måde, at det er ikke sådan en, man lige sluder med sin mor og far om, hvad der lige er sket. Fordi den har nogle meget eksplicite beskrivelser af hele det teknomiljø, med alt, hvad det så indebærer. Men den er virkelig, virkelig fed. Den skal jeg helt sikkert læse. Den er rigtig, rigtig god, det må jeg sige. Ja. Har du en tredje? Og en tredje. Jeg har aldrig falder dig ind, så er det også helt okay. Nej, men jeg tror, at noget, der lige falder mig ind, det er lige Nej. umiddelbart de 2, jeg tænker på. Ja, okay. Godt. Det er godt. Tak for det. Selvfølgelig. Og tak for hele den her gode snak, Oliver. I lige måde, det var ved den fornøjelse. Ja, lige måde meget lærerigt. Nej. Så fedt Det var i måde. Jeg synes, det var vildt spændende, og det satte i hvert fald også virkelig gang med nogle tanker hos mig. Ja, okay. Fedt at høre. Det er, ja. Fedt. Scenarierne. Meget repræsenterende. Jeg elsker det. Ja, jamen, super. Lad os sende dig her. Tak for det. Og du har en dejlig aften. Håber Og jeg. i lige måde. Tak. Ha' det. Hej. Yes, hej. Hej, jeg laver lige en kortere afslutning.
Tak fordi I er med herinde på Spotify eller på YouTube. Ja. Husk at abonnere herinde på podcasten. Giv meget gerne podcasten 5 stjerner, hvis du er inde på Spotify eller et andet sted. Et andet sted, så det er sådan helt random. Men det betyder virkelig meget for mig. Jeg skulle til at sige for podcasten, men altså, det er jo mig, der sidder med podcasten og har de her samtaler, og se, at der er folk, som der giver podcasten 5 stjerner, har en stor betydning i forhold til det arbejde, jeg selvfølgelig putter i, eller det arbejde, jeg putter i det. Selvom jeg ikke gør det for stjernernes skyld eller for den her anerkendelse, så betyder det alligevel noget, at jeg kan se, at det bliver en del af det på den måde, eller at folk faktisk, altså det her med, at der bliver gjort noget aktivt egentlig for andre. Ja, fordi jeg kan jo ikke som sådan se jer, som lytter eller ser med. Der kan jeg kun se mig selv og se den person, jeg sidder og snakker med. Så ja, det føles som sådan en, på en eller anden måde som en feedback for mig faktisk, hvis når I gør det. Så tak for det.